Vi er tilbage i kulturen. Der er gået 8 dage. Træerne er nu klar til anden vækstregulering. Vi vækstregulerer, når 60% af toppene i kulturen har en højde på over 12 cm. Der findes tre godkendte midler til vækstregulering. Vi anbefaler, at man læser sikkerhedsvejledningen, da brugen af personlige værnemidler varierer fra middel til middel. Det, jeg har i dunken, er vand med farve og er kun til instruktion. Den første top her bliver rullet. Det var vækstregulering anden gang. Hold øje med kulturen til en eventuel stopbehandling om 8-10 dage, når de fleste toppe har nået den længde, man ønsker. Vi er tilbage i kulturen. Der er gået 8 dage siden anden rulning, og vi er nu klar til at gå kulturen igennem med en stoprulning. Træerne er stadig i vækst, og vi ønsker at stoppe toppene omkring 30 cm. Vi ruller dem, der er nået den ønskede højde. Vi ruller på den øverste 2/3 af toppen. Det er tilstrækkeligt for at hæmme væksten.